Jeg hedder Lauke, og jeg spiller trompet i Frederikssund Musikskole, og det er super fedt. Man kan spille i big band, i orkester, sammen med en masse andre, få en masse venner ud af det, og det er rigtig sjovt. Så har vi været på nogle rejser i udlandet, hvor man kommer lidt væk, og det synes jeg også er super fedt. Og jeg kan helt sikkert anbefale at spille et instrument i musikskolen, fordi det er rigtig sjovt, og det er lidt uden for skolen, og man får en masse venner ud af det. Jeg hedder Ian og er uddannet på Det Kongelige Dansk Musikkonservatorium i København. Jeg underviser i trompet, basun, valthorn og tuba i musikskole i Frederikssund.